Det, jeg skal snakke lidt om nu, det er, hvordan danskernes digitale fremtid kommer til at se ud inden for ganske få år. Vi skal kigge lidt på, hvordan vores hjem det bliver, hvordan det bliver at shoppe, hvordan vores børn de skal leve, og så skal vi se på, at det hele faktisk bliver meget nemmere, end det er nu. Noget af det, vi er vant til med teknologi, det er, at det kan være noget værd og råd at have med at gøre. Vi skal bruge en masse ledninger, vi skal installere, og vi skal nærmest programmere. Men det er ved at være slut. Det har jeg et eksempel på lige hernede. Det er noget, der er ganske nemt. Vi kender det med at lade vores devices op. Vi plejer at bruge en ledning, men det her det er simpelthen trådløs strøm. Det er her allerede. Man lægger simpelthen bare sin smartphone på en lille bitte pude, og så trækker den simpelthen strømmen ud derfra. Hvis jeg sidder og taler i telefonen, og den er ved at løbe tør for strøm, jamen så kalder puden faktisk på det her device, og så kan den blive ladet op igen. Så trådløs strøm, det er allerede. Vi kommer til at se meget mere af det i fremtiden. En af de ting, som vi kommer til at se i fremtiden, det er, at vores teknologi ikke længere bare skal være bærbar. Den skal også være noget, vi kan tage på, som for eksempel det her smartwatch. Dem kommer der mange af. Der kommer små, der kommer store, der kommer større, men bare roligt, de skal nok også blive pæne med tiden, så det kan blive et populært julegaveønske i årene, der kommer. Og det er ikke kun de voksne, som skal begynde at gå med ting om håndledet, det er nemlig også ungerne. Det her, det er en børnetracker. Den kan man sætte på barnets håndled, og så i stedet for at stå og råbe ud på vejen, når det er spisetid, så kan man sende en lille besked, og så ved junior, hvornår der er frikadeller. En af de trends, vi kan holde rigtig meget øje med, det er det her med, at vi kommer til at tracke en masse ting. Vi kommer til at måle os selv, f.eks. via nogle af de her wearable devices, altså de her dimser, som vi har på. Hvor mange skridt går vi, hvordan sover vi om natten, hvordan har vi det i det hele taget, for simpelthen at kunne optimere os selv. Men vi kommer også til at måle vores hjem. Det kan vi gøre via sådan en lille dims som den her. Den her, den måler CO2-indholdet i luften. Hvis der er for meget CO2, så kan vi få hovedpine, vi kan blive trætte, vi kan få svært ved at koncentrere os, og så gælder det altså om at åbne et vindue. Og man kunne jo forestille sig, at sådan en dims kunne være rigtig, rigtig nyttig i et klasselokale for eksempel. Vores smartphone her, den bliver altså vores kommandocentral i fremtiden. Det bliver fra den her, vi kommer til at kunne styre en hel masse andre dimser omkring os. Men det bliver også den, der vil kunne modtage en masse information, som vi kan have brug for. Lad os sige, at vi for eksempel er ude at handle, og vi er i et storcenter og gerne vil have nogle af de bedste tilbud, som er på den etage, vi befinder os på. Jamen, så kunne det være en teknologi som den her lille beacon-dims her, der kunne hjælpe os. Det betyder, at vi vil kunne få særlige tilbud, vi vil måske kunne få målrettet tilbud baseret på, hvilken adfærd vi tidligere har haft, altså kunne finde lige præcis det, vi er ude efter. Så det, vi kommer til at se, det er, at vi simpelthen får hjælp fra teknologien i forhold til, hvem vi er, hvor vi befinder os og hvor vi er på vej hen. Så meget, meget mere målrettet teknologi, sådan bliver det i fremtiden.